Målet er, at vi om et år eller to kan indlemme Grønland som en ligeværdig del af det danske rige. Hvis jeg kan hjælpe grønlandske børn og være med til at trække det her land ud af stenalderen, jeg vil ikke skuffe dem. Jeg er Dorthes mor. Er Dorthe derinde? Hun er i seng. Når børnene er på plads, så inviterer vi til kaffe. Jeg er jeres nye mor. Og jeg har glædet mig meget til, at I skulle komme. Min mor bor her i godt håb. At du er som engelsk at loppe. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger, mor. Deres yndige børn er håbet i billedet på den nye tid. Vi skal skyde begrædet af børn og glemme deres grønlandske menneske. Det var ikke formålet med den her øvelse. Er vi enige om det? Lad være med det. Du er snydt. Du har snydt dig til det hele. Du har snydt mig, forstår du det? Hvad er du for en? Grønlænderen, der tager dansk og har fået jakkesæt på, han vil stadig være grønlænder inderst inde. Ah! Det drejer sig om forbilleder for den kæreste. Et land, et folk, et sprog.